Her har vi vores innovative idé til at forbinde havn og lokalområde. Vi vil gerne flytte kystvejen, så den kommer ud i vandet. På den måde får vi forbundet havnen og lokalområdet meget bedre end før. Hvis vi for eksempel kunne finde på at lave en tunnel, vil bilerne ikke kunne have mulighed for at nyde den gode udsigt ud over Øresund, og det mener vi vil være en skam. Der hvor den gamle kystvej lå, vil vi erstatte med en kæmpe græsplæne, hvor der kommer til at være for eksempel caféer og isbutikker samt siddepladser. Lige ude foran Skovshoved Havn vil vi lave den nye vej til en bro, så bådene kan sejle under.